Så snakkede han sådan, så sagde han sådan, lyd ikke? Og så går lyden sådan her, så og så sagde hun sådan, sig det, og så siger han sådan, og så sagde hun sådan, okay. Det var sådan, det var Kunne også have vågnet. Det var sådan, som om hun blev mega lederlig af at høre på sådan nogle. Vi er frække. Nu er jeg rød øjne. Er du ikke bange for mig nu? Og så lige laver vi det en sammenspil. Nu laver jeg lige mine øjne. Hey, har du ikke noget papir? Skal vi tegne? Vent lige nu. Jo, jeg må vise, hvordan man tegner godt. Ikke lige nu. Jo. Karaoke. Karaoke, right there. Der, karaoke. Oh, if anyone didn't see it, it's the karaoke. Re. Det er ikke som at sige. Okay. Der. Okay. Got a badass. Mønebryn, nej. Are you tired of exercising? I'm so tired. Okay, vi optager herfra, det ser sådan ud. Hej Koga. Hej, hvad laver du? Jeg tror lige, vi skal viste det ud. Jeg tror, jeg er en karaoke. Okay. Hej alle sammen. Jeg faktisk ret til det. Det er cool. Og det er pænt. Sådan her. Hvad står der der? Lars. Det er Lars her. Hej Lars. Hej Sora. Lars, my name is Cora. You know that. Mit navn er Lars. Ja. Oh, you touch my ta-la-la. Yeah, my ding-ding-dong. Wow, jeg kan zoome. Oh my god. Nu vil Pæ, nu vil Cora være så nederen i hele verden. At det vil jeg være. Hey, for dig, er hun viser hun armbånd. I et armbånd. Nu styler hun Pæ. Vis mig dit tøj. Jeg skal style der. Nej, jeg vil have mit trøje på, jeg har. Nå, men nu vil jeg style der. Det er om underholdning og det. E-mail. Cora, hun er mongo. Hey, nu har jeg også. Hun viser underbukser. Ej, hallo. Så vil jeg ikke være nej. Det skal ikke vise underbukser. Oh my god. Nu styler jeg dig. Er I bange? Jeg holder øje med dig. Okay, nu styler jeg det til at være super emo. Jeg holder øje med dig. Nu må du style mig. Jeg holder øje med dig. Okay. For sjov. Okay. Wow, den er stor. Hvad? Er det en kjole? Nej, det er faktisk en t-shirt i meget stor størrelse. Det er bare sådan noget bukser. Okay. Hello Kitty, tror jeg. Eller t-shirt eller sådan noget. Og ja, det er mit hjem. Vis dem. Og jeg har en Hello Kitty trøje og de her sakker. Og
Et bælte, som du højst sandsynligt ikke kan passe. Kan du? Jeg kan det så. Det var the fashion. Oh, she's a fashion. Det gider vi altså ikke optage med. Fuck it.